skyr, som Carl der er. Ja, de hygger sig. Over the mountains. Over the mountain top, baby. Ah, du stikker du bare hovedet ud nu, mand. Jamen, man kan sigt. Ja, ja, det ved jeg godt, du kan. Så nu er vi inde i safe zone igen. Ja, ja. Vi er lidt længere væk. Hvor skal vi hen? Skal vi op til Potato? Der. Okay, ja, det var også der, jeg tænkte. Fint. Det... Skal vi skubbe, eller hvad? Ja, det er det, før. Man skal... Det... 2 sekunder. Jeg giver den lige gas her. Nu skal den fandme... Brænder igennem alt brændstof. Fanden, hvis den ikke kan komme op. Det er jo en russisk bil, så... Ja, ja, ja. Det er en lader, eller en eller andet... Det hedder en... det hedder en... en Dacia. En Dacia. Ja, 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 ja. En Dacia. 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 Ja, det lyder... Ja. De kan ikke køre det her. Det er også den... Den er rimelig hurtig, hvis det går ned ad bakke, men den er sgu ikke... den er ikke så god i topfart. Cool. Ikke længere. Jamen, der er nogen, vi skal ikke dernede, kan jeg se. Der er nogen dernede. Åh! Oh! Ja. Oh, foran os! Hop ud! Åh! Oh. Der er en anden bagved os, far. Bagved os. Jamen, der er... Hvorhen? Der! Bagved os! Hop ud! Hop ud og nok ham! Far! Ja, jeg skulle hvorfor lige hopper lege, du ikke far. Ud og nakker ham, far? Jeg skulle have leg. Det er ligegyldigt, du kan da hoppe ud og gemme dig bagved. Jeg kan ikke nogen. Du skal hoppe ud. Du havde 2 våben, du kunne skifte våben, så. Jeg vil en anden, vil heller ikke lege. Bare, er du ikke den klar? Hvad var det for noget, far? Hvad var det for en teamwork? Jeg får vel